Når du ikke træner håndbold og spiller håndbold her i Odense, hvad interesserer du dig så for? Jeg må sige, jeg elsker at få en god kop kaffe. Min mand, han har en lille kaffe Bix, og har også installeret en stor og god kaffemaskine hjemme hos os. Så vi kan næsten lave kaffe, ligesom man kan få på et resteri. Så vi nyder virkelig at nørde lidt i kaffen og få en rigtig god kop kaffe. Og hvad er favorit så? Min favorit, det må være en americano. Og hvad er det for os, der ikke sådan er helt... Det er egentlig bare en helt sort kop kaffe. Det er en espresso shot, der er med varm vand. Stine, du er kommet til Odense for at spille håndbold. Hvad er dine forventninger til den sæson? Jeg finder, at det bliver en rigtig spændende sæson. Der er købt ind til et rigtig godt projekt og et rigtig godt hold. Så jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang, og jeg glæder mig helt vildt til den proces, der skal til i gang nu her. Så jeg har store forventninger til den her sæson. Hvad hedder det? I sidste sæson var der faktisk en ret god tilskuertilstrømning til Odense håndbold, også med det hold, som I havde før. Hvad kan folk glæde sig til at komme ud og se på håndbold, når I skal spille? Så først og fremmest er der jo købt en del landsholdsspillere, så man kan jo komme ind i hallen og møde dem og se, hvad de kan. Og jeg håber også, at det kan give noget ekstra til spillet, at vi virkelig kan blive spillet rigtig godt sammen, både på landsholdet, men også i klubben, tage noget med begge veje. Så de glæder sig til at komme ind og se et forhåbentlig rigtig godt og spændende Odense hold. Og resultatmæssigt, hvad er så forventningen? Altså, vi er jo ikke engang gået i gang endnu, og den proces, den skal vi nok også lige have taget i klubben, inden jeg begynder at blande mig. Men vi er jo nogle vindertubler, så vi går efter at vinde.